Velkommen her til finalen i Jysk Mesterskab i Serie 6. Opgøret står imellem Kokker og Rastrup IF. Som alle finaler skal spilles der også i dag på neutral bane, Villerød Stadion, og vi er altså i stedet mellem Randers og Silkeborg. Banen er fantastisk. Nu kender jeg ikke den bane, som Rastrup spiller på, men den er i hvert fald meget, meget bedre end Pokker Park. Det tror jeg ikke, jeg fornærmer nogen ved at sige. Vejret er også perfekt, fordi selvom vi er dybt inde i november måned, så er der altså næsten ingen vind, til gengæld masser af sol. For begge mandskaber gælder det, at det er altså 6. kamp, efter de hver især har vundet hver deres Serie 6 række, så masser af kampe i benene hos de to finalister. Hvis vi lige skal køre ned over, hvem af Pokker har gjort dag med på vej til denne her finale, Viby IF, FC Gnu, det dramatiske, højdramatiske, kan jeg vist godt sige, opgør 8-delsfinalen imellem Tjørgutsu og Lunderskov, blev besejret i kvartfinalen, mens at VRI måtte lade livet i den lige så spændende næsten som 8-delsfinalen. Semifinale 4-3 blev resultatet der. Og så er altså nu i dag fremme ved finalen imod Brastrup. Det som jeg kan se lige nu her foran mig er, at pokkerdrengene laver hat-trick i dag, og det gør de på den måde, at efter at de kom dybt ind i de her slutspilskampe om det jyske mesterskab, så er det blevet lidt en tradition for pokkerboys at varme op med druesukker. Jeg kan måske godt sige, at den primære del af opvarmningen består af druesukker, og så er der altså også tre af en anden ting i dag. Der er jo nemlig de her slutkampe, og særligt i finalen her selvfølgelig tre dommer. Det er ikke hverdag i Serie 6. Det ved alle vi, som selv har prøvet at ligge og rode på det niveau. Lad os tage Pokkers opstilling, som vanligt i 4-4-2. På kassen målmand David Homokeeper Vederkink. I firmands forsvar til højre ligger Bækis. Inden central ligger Pokkers egen René Henriksen, kan vi da godt kalde ham. Høj ved siden af ham. Cooper, Jab Stam-type, og ude til venstre alt muligt manden Viskum, som vi vist roligt kan kalde enhver træners drøm. På midtbanen fire mand. Ben Chase, den spændende sportsdirektør hos Pokker. Arte, anføreren med det tunge ansvar. Fede P, holdes Mølby med teknik i overflod. Og så altså på venstre kant Rottemanden, den utrættelige Rottemand. I angrebet selvfølgelig dyret, Pokkers topscorer, ligger lidt hængende bag ved gadedrengen. Jamen ikke du bare Hensaki og Preb Melkær, overraskende også ingen smøg i munden i dag på Søren Lærke. På bænken muskelbundet TC, klar til at hoppe ind på den centrale del af midtbanen. LO, kendt for det her prik i stedet for taklingen, sidder også ude på bænken og SAS kniven. Tre stærke profiler hen til at svede ind i kampens forløb. Kun en enkelt skade, trods de mange kampe frem mod den her finale, det er Jakob Tordenstøvle Johansen, Pokkers egen John Arne Rises. Et par trofaste fans er også mødt op i dag. Morten Skov og så en interessant figur også i Mads Bundgaard. Sidstnævnte er der nemlig god karma og kontakt imellem fra Pokkers side, og Bundgaard skulle også være interesseret i at indlede en relation til Pokker i den kommende sæson her. Rastrup giver bolden op, og så er vi altså endelig kommet i gang med den her jyske finale, hvor vi skal finde kongerne af Jylland. De to mandskaber skal nu vise, hvad de rigtig har gjort af. Drenge skal blive til mænd her i løbet af de næste 2x45 minutter. Pokker sidder relativt tungt på spillet, men altså her en situation. Rastrup farlig kontra, men udmærket reddet derinde af homokeeperen. Ingen huller i ham. Dyret med bolden her, skyder en mand mere, udmærket spark fra dyret, overlæggeren tager fra, tæt på at Pokker kommer foran her efter 30 minutter. Så er det igen Brastrup med en mulighed, denne gang udmærket opspil over højrekanten, men Pokkers helt egen pedel, Anders Viskum, viser sig igen frem og bryder opspillet, så Brastrup har gang i der. Viskum, der i øvrigt står rigtig fint sammen med resten af firkæden, har de gjort helt den her første halvleg. Lad os komme ind i de sidste 5 minutter af den her første halvleg. Det har været jævnbyrdigt, dog med et lille spilovertag til drengene fra Pokker, synes jeg. Holdets kaptajn her, Arte, med bolden centralt på banen. Begge tilbyder sig over højre kanten.
Afleveringen fra Arte ligger i dybden, ned imellem de to midtstopper hos Brastrup. Søren Lærke snyder offsiden, stikker afsted. Kølitz sparker bolden forbi Brastrup-keeperen. 1-0 til forhåndsfavoritterne fra Pokker. Så fik vi den scoring, der for alvor kommer til at sætte gang i den kamp her. En fremragende assist fra Arte og næsten lige så godt sparket ind af Søren Lærke. 1-0 altså til Pokker. Pause her. Ja, jeg vil sige, at Pokker skal bare fortsætte. De har gang i noget rigtig godt. Har også haft tiltag til mere end den ene scoring, det er blevet til Brastrup. Ja, drengene fra Brastrup, de skal tage sig sammen, hvis de skal melde sig ind i den finale her. Pokker starter med bolden her i anden halvleg. Trods modvind her, synes jeg stadig, det er Pokker 1900, der dominerer kombinationsspillet. Kører rigtig fint på den også rigtig, rigtig flotte bane. Den kan vi ikke rose for meget. Fede P. Stadig Fede P. Trykker af fra kanten af feltet her. Ikke noget hårdt spark, heller ikke noget specielt velbaseret spark, men alligevel altså 2-0 til Pokker. Fede P. sætter den ind bag ved Brastrups ikke særlig imponerende målmand. Og 2-0 altså her allerede efter 50 minutter. Nu ligger det virkelig til Pokker. Og de store problemer fortsætter for Brastrup. Spillet hænger slet ikke sammen. Ikke nogen mesterskabsattitude. Det er altså det jyske mesterskab i sæt 6, der bliver spillet om her. Der bliver uddelt pokaler og medaljer, når kampen er færdig. Og hvis man tænker tilbage på Pokkers kampe imod Türkgücü og især VAI, ja, så var der altså tale om langt sværere modstandere, sådan som Brastrup IF tager sig ud lige nu. Skal vi have en mulighed mere her til Pokker? Det er så Lærke og Dyrberg, der kombinerer. Nemmere at kalde ham dyret, synes jeg. Modtager bolden her. Glimrende vending af dyret. Glimrende aflevering til Lærke. Rigtig godt første touch til Lærke. Rundt om keeperen, så skal den i kassen. 3-0 til Pokker. Kun spillet 55 minutter af den her jyske finale. Super indbyrdes forståelse imellem de to. Slokker sig op i front der, dyret og jæger. Forståelig glæde ude hos LO, Kniv, TC på bænken. Fansen Skod og Wuss er også med i klyngen. Det ligner en flok, der har lyst til at tage hul på den her mesterskabsfest, som det mere og mere ligner op til. Pokker har set godt ud hele anden halvleg her i de bagerste geleder. Bækkes, Høj, Kuber, Viskum har lukket rigtig godt af foran David Homokeeper, som har stået godt indtil videre i hvert fald. Og hvad? Oh, lad os lige følge den her afslutning fra Brastrup ud af ingenting. Store problemer for Pokkers defensiv og en tilfældig scoring af Brastrup og reducering altså til 3-1. Og så får vi altså måske alligevel en spændende og jævnbyrdig finale her den sidste halve times tid. Hjørnespark til Brastrup. Altså en lille smule pres på Pokker her i den her fase af kampen. Der kommer indlægget. Cooper vil hætte den væk. Men slipper med skrækken her. 3-1 altså stadig til Pokker. Muskelbundet TC skal på banen. Skal ind og ligge og rode lidt på den centrale del af midtbanen. Kan ikke lige se, hvem der er, der går ud. Der skal jo altså ikke ud. Sådan er reglerne. Men i hvert fald TC ind her. Det kører for Pokker på ny. Kontra. Rotte, den utrættelige rottemand, ligger altså på venstrekanten som udgangspunkt. Dyret med bolden. Dyret tager et træk, lægger den i dybden til Rotte. Rotte. Rotte ned mod keeperen. Rotte. Rotte. Brastrup-keeperen ser helt sønde ud i situationen her. 4-1 ved rottemanden, som lige får prikket den ind med spidsen. Og det var altså kun lige med spidsen, men 4-1 til Pokker. Jeg forstår altså stadig ikke, at Brastrup ikke har set mere fra dem. Jeg har altid synes, at hvis man ikke kan spille, så må man kæmpe. Jeg synes, der har manglet det meste fra det her. De muligheder, der har været, og ja, særlig scoringen, det kom altså efter fejl hos Pokker. Det er ikke fordi, at Brastrup de har vist sig værdige, synes jeg, til at være i den her jyske finale.
man må sidde og ærger sig, men sådan er det jo med, med lodtrækning og knockout kampe. Igen en mulighed til, til pokker her, det er dyret, der presser forsvaret. Får fat i bolden, dyret. Det ser nærmest ud som om de er, er bange for ham, så voldsom er han jo ellers ikke. Dyret ind mod keeperen, Brastrup keeperen igen, han har altså ikke stået i sin livskamp. Lille blød inderside, dyret til 5-1 til pokker, og jeg tror godt, vi er været derhen, hvor vi kan sige, at der skal mirakler til fra Brastrups side, eller et totalt kollaps fra pokker, hvis det skal blive til andet end et jysk mesterskab. 5-1 altså nu til pokker. Brastrup får en gang skyld på bolden, det er som om at pokker giver lidt mere plads i den her fase af kampen, og ja, så dårligt er det jo altså heller ikke. Brastrup får lov til at køre bolden lidt rundt. Aflevering bliver stukket godt i dybden af Brastrup midtbanen, og David homokeeper ligger helt stille, uden at kunne bevæge sig på græsset. Nærmest som om, at han nyder at ligge der. Ingen sag at score for Brastrup. En dybe angriber. 5-2 altså til pokker her med små 20 minutter igen, men vi må stadig betragte det som pynt på en miserabel formiddag for Brastrup. Meget boldflytteri på banens midte i den her fase af kampen. Kvarter tilbage af den her jyske finale på Vellev Stadion. Masser af nærkampe, som vi også ser her. Morten Arte Aumann er i kontakt med en Brastrup-spiller. Spatter lidt over sin egne ben her. Frispark dømmer dommerne. Jeg synes nu ikke, det var det store gul kort oven i købet til Arte. Det er vist det første, han får i den røde trøje. Skal der være en chance for Brastrup, så er det her gule kort til Arte. Og han er skuffet Arte over det her gule kort. Langt fra tilfreds med dommerens kendelse. Går simpelthen forbi. Ja, både sovs og mus, skov og mus, der sidder ude, trofast ude på bænken. Vandrer simpelthen forbi udskiftningsboksen. 10 minutter tilbage her på Vellev Stadion. Burde jo altså være Brastrup på bolden nu her, synes jeg, med Arte siddende udenfor. Vi fandt stadig ikke ud af, hvor han er gået hen. Han er stadig ikke til at se dernede, Arte. Men jeg synes, at Brastrup evner simpelthen ikke at få fat i bolden og udnytte det overtag, som det selvfølgelig skal give, når man er en mand i overtal. Beggis. Høj. Huber. Høj. Huber. Viskum. Beggis. Antage. Ej, det er rent festfyrværkeri, det her fede p. Tilbage til Beggis, det er kombinationer af verdensklasse. Det er virkelig en finale værdigt, det her. Rottemanden baglæns til TC. Antage, Beggis, Cooper, Viskum, Cooper, Viskum, dyret. Søren Lærke bliver også taget med baglæns til TC, og så er der friløber her. Søren Lærke i dybden, ind mod Brastrup-keeperen, skal han lave sit hattrick, fuldt med sit hattrick her, Søren Lærke. Yes, den kommer der. Tredje mål af Jæger, selvom det jo ellers er dyret, der normalt er topscorer på pokkerholdet her. Men 6-2, trods en mand i undertal, det er virkelig en magtdemonstration. Og det her opfølg, vi så, jeg tror, der var over 70 afleveringer internt på holdet, inden Lærke han satte den ind bag Brastrup-keeperen. Nu skal LO og SAS kniven på banen, to klubikoner, der selvfølgelig også skal ind og smage på stemningen fra den her finale, der ser ud til at være så godt som en sikker sejr efterhånden. Faktisk to sympatiske spillere, efter hvad jeg har kunne finde ud af inde på Pokkers interne klubforum, hvor de her, netop de her to spillere, LO og SAS, også er nogle af de meget aktive. Det er, at de simpelthen har meldt sig til at starte ude i en finale. Det er ikke tit, man ser storhed, sportsmanship i den kaliber, synes jeg, skal formentlig ind og styrke defensiven. Går måske ned og spiller med en 5-6 mand nede bagved. Nej, kan jeg se her. Direkte ind på toppen med både LO og SAS. Det bliver altså interessant her de sidste 10 minutter, om der kommer lidt mad op foran til de to indskiftere. Vantage på kanten her. Skal vi have en scoring mere? Vantage sætter først en. Brastrup spiller der.
Norge, hvis man har set opgøret mellem Real Madrid og Manchester United dengang, hvor Redondo han lige lavede, ja, det kan næsten ikke beskrives, man skal gå hjem og finde den på YouTube, men det er altså den, som Benteson laver her, lægger den på tværs ind, men hverken LO eller SAS når frem til det udmærkede indlæg, som glider igennem Rastrup-feltet tæt på 7-2 her, og hvilken detalje vil jeg sige, efter 7-88 minutter, det er altså ikke dumt af den spændende sportsdirektør. Det kan godt være, at han må afstå fra sin gerning i fremtiden, og måske på vej til udlandet her. Skuffende, at Rastrup ikke kommer op her til sidst og forsøger at få reduceret i hvert fald på det her, som har været et pokershow. Kan ikke være mange sekunder tilbage af den her finale af anno 2006. Det jyske mesterskab er tæt på at være afgjort i Serie 6. Sådan en opsvind i øret uden for kritstregerne Arte, som jeg troede gik væk i vrede, da han fik det gule kort, er tilbage med, hvad der for mig ser ud som champagne heroppe fra, hvor jeg sidder og står ude sammen med Skov og Bus. Er allerede ved at knappe det op lidt tidligt måske, men okay, 6-2 og få sekunder igen. Det kan ikke gå ret mange andre veje. Nu bliver der også fløjt af her på Villev Stadion. Jubelen er totalt selvfølgelig blandt pokerspillerne. Vi kan ikke gøre andet end at sige, at det er fortjent, virkelig fortjent. Vejen til finalen var sværere end vejen igennem finalen. En meget overbevisende 6-2 sejr til de gæve gutter fra poker. Selvfølgelig bliver der hævet de røde spilletrøjer af. Glædesros, Skov og Bus, indskifterne kommer ind på banen, der er klynge, og ja, under spillertrøjerne dukker de limegrønne svedtrøjer op med, ja, det i ørefaldende navn, Pokker påtrykt. En overbevisende sejr fra, ja, til Aarhus-mandskabet. Det kunne være lidt interessant, synes jeg, at se, hvordan de her unge, talentfulde spillere, hvordan de tager sig ud om en 10 års tid. Jyske mesterskab i C6 er afgjort. Der er ikke så meget tilbage at sige fra mig her. Over and out. Carsten Sæby fra Villev Stadion.